min råd til en elev, det var, at man skal åbne sig fra starten og tale med en masse mennesker, fordi så kommer du ikke til at bruge tid på det længere hen i efterskoleopholdet. Så kan du bruge det på de første 3 uger, og så er man sådan ligesom kommet ud og tale med mange, og så har man også mange sådan baser, eller man skal sige sådan efter, du sådan at komme til at følge hjemme på efterskolen. Så man skal helt klart være åben og udadvendt og bare snakke, og så kommer det helt af sig selv.